Velkommen til den her video. I dag der skal jeg spille Fortnite med mine venner. Mario, Ja. jeg var i gang med at sende mig en gift, men der stod, at jeg skulle vente 2 mere dage, før jeg kunne sende dig en gift. Hvad var det for noget? Jeg vil sende dig den her. Den der nede til noget. Den der. Det er den der icon. Nå. Hvad nu, hvis han allerede havde den? Så kan han bare ikke sende mig den. Two hundred, dead. Skal vi lade en lavish? Hvad? Vi fik den der om den heller. Hvor svarer den allerede? Jeg tror ikke fået den. Mario? Ja. Vi er live lige nu. Vi er ikke live. Vi er en video. Jo, jeg har startet videoen. Kan de så høre os? Tror jeg. Intet. Nej, fuck. Hun er så low. Hun er så fucking low. Er back for one shot? Ja. One shot. Bro, når du har en legendary combat, så kan du godt nakke dem. Fordi begge to, de one shot. Måske et hele. Jamen, hvis hende op på taget, de er døde til, hvis hun ikke har healet, så kan du seriøst tage hende et skud med pistolen. Det var ham, der nakkede Philip. Pop det der medkit. Tag det der nitro, og du kan se Mario stream. Nej, du får klogere. Så bagefter løb hen til min reboot card. Hej, det er Philip, ja. Okay. Nord, du skal bare reboot i en anden by. Og reboot, det var det. Nord, så reboot... Nord kører til Restore Wheels. Der kan du reboot i sikkerhed. Hvad med lige den der? Nå, der er også bare en lige der.
Mario. Ja. Skal vi sige, at vi også filmer i det næste game, og så siger vi sådan, i det her game, så skal vi lave sådan en challenge, for eksempel only shotgun eller sådan noget. Ja, eller vi laver i hvert fald, jeg tænker, vi laver en only challenge i næste game. Only bil. Alle åbenbart. Jeg tænker enten only shotgun eller only SMG eller sådan noget. Pickaxe-siden. Lægger en gatekeeper til mig der. Mario. Ja. Husk, at vi spurgte om lejeaftale i skolen. Så sagde vi, at vi skulle spørge en anden dag. Ja. Hvornår skulle vi spørge? Det ved jeg ikke. Hvad? Har du set Marios Gaming Center? Ja. Mange gange. Så mange gange. Er det sådan? Tro mig, når jeg rykker op på mit eget værelse, ikke, så bliver det 1000 gange bedre. Mit er ikke særlig fedt. Mor, du har også kun spillet i et halvt år. Ikke engang helt Jeg har endnu. set det her. Hvordan? Den der video, Mario der hjemme. Min vens bil. Der er en Lego-bil. Så jeg Det er fra min farfar. Ja, det er hans farfar, der har haft den. Men nu, er det ham, der har bygget den, eller er det ham, der sådan har... Det er ham, der har bygget den. Det er mit kæve. Altså, var det jer, der købte den, og så byggede han den, eller var det ham, der købte den til dig, og han byggede den? Han byggede den, og så giver han den til mig. Nå, Jeg skal lige vise vores skole. Jeg har 4 kills. jeg har 2. Jeg har taget. Det er nok også fordi, De er døde. ja. Men jeg er meget glad for, at man ikke mister sine kills, når man dør. Det kan jeg godt lide. Og især hvis man nu spiller ranked eller sådan noget, for så mister man bare procent af det. Han er mit kill. Mario, skal vi ikke vise vores spil til skolen? Vores hvad? Vores spil? Builds i skolen. Hvordan skal vi vise vores builds i skolen? Jeg har også like nu. Fuck man, der kommer nogen. Hvis I vil have noget som ven, så nok så tykker vi gerne. Husk det. Jeg overvejer lige, hvis Thomas HD ser det her, ikke? Og så inviter han dig som friend, fordi du har gode builds. Jeg har lige vist din bund. Og den ikke er great. Okay. Ouch. Jeg skal lige bruge også en på min stream. For helvede, jeg skønner det. Jeg skal også en i stream. Fuck. What? Altså, meningen var, at jeg hoppede ned der, da det var, jeg lige var nødt, men... Hvad lige? Hallo, dreng. Det var hende, der nakkede mig i Lavish. Det var hende, der nakkede mig i Lavish. Jeg kan ikke engang komme der. Men, dreng, det er fordi, der var en, der prøvede på at skyde mig ned, og så var der en, der prøvede på at dræbe mig. Og det der tyggegummiskinde. What the fuck? Jeg er der fejl nu. No
Aurora, kan du gå ned til mit bybootpark med menneskerne, det er lige dernede. Når jeg får fuld. Elinora? Bare tag og gå til bybootpark. Der er en krone, der er en krone. Hej, til dig selv. Skynd dig over og tage mit, og så bare væk. Og så væk. Væk, væk. Du stresser jeg. Dæk boks. Gang med det. Hvad går du efter? Går du efter bybootpark eller foran? Vi går ind til bunkeren, når vi lige er blevet. Der er en, der har 2 medaljoner, og en, der har 1. Everybody was come for a fight. Jeg kan bare reboot det. Jeg har lige en bil her. Det er nu, der kommer en vej. Det er lidt godt, der ikke bliver snipers, fordi så kan man ikke bare blive en one-shot. Jeg synes både, det er godt, der ikke er snipers mere, men det er også lidt ærgerligt. Philip, den lyd der er ikke det. Jeg laver også en video lige nu, så vi skal også have nogen følelse. Det er sgu da en guitar. Nej, jeg svør, jeg er 25 HP. Jeg har så meget brug for shield eller health. Ej, der er en bossbil lige deroppe. Hej, hvad? Der er en bossbil. Nu skal der ligge en der. Metallica. Bro, der er kun 30 tilbage. Og der er lytter i det. Der er shield her. Dreng, har I set, hvad der holder der? Nye kulbåndet. Gratis kill. Hvad vil du? Ja, det kan ikke være det.
er ingen medaljer, der siger bare en lille der. Nok godt men. Jeg tror bare, vi skal lade dem være. Fordi det er en medaljeteam. Det var en rigtig player, det der. Det var jeg ikke klar over. Jeg troede ikke, det var en rigtig player. Fordi vi døde næsten samme sted. Jeg synes, I døde et par gange. Ja, det er fordi, der kom bare et helt til bag. Jamen hallo, jeg sværger. Jeg startede med at tro, at det var en bot, der ikke ramte noget. Fordi han ramte forfærdeligt indtil jeg så, at det var en rigtig player. Nej. Mange vi skulle gå ved at dræbe den der boss, der kigger. Og så kommer der bare et helt til bag os. Der var en, der så ud som en bot. Jeg troede først, det var en bot, så kom der bare et helt til spændende. Nå, der kører lige en bossbil lige i dag. Og nu er vi jagten den der. Det tror jeg er lidt for sent sagt, nej. Nu jagter de derovre, de er slagt ned. Nå, skulle vi lave en only challenge? Ja. Hvad skal vi sige only med? Only 2 våben. Okay. Only 2 våben. Så er det sammen, vi slutter videoen nu.